Hej Dorte. Jeg har lige taget en ven med. Så Dorte, jeg står ved Øbakkerne, Vester Skerninge Børnehus. Jeg er på vej ind og overraske Dorte. Hun har 25 års jubilæum som medlem af PMF Fyn, og det glæder mig helt vildt til at se, hvad hun siger til. Jeg skal se, om jeg kan finde Dorte, så vi går lige hen til personalestuen. Ved du, om Dorte er i personalestuen? Hun er i garderoben. Nu skal jeg bare lige finde ud af, jeg tror det er her. Hej. Hej Dorte. Jeg har lige taget en ven med. Så Dorte, du har 25 års jubilæum som medlem af PMF Fyn. Fantastisk. Ja, og i den anledning så vil jeg gerne lige overrække dig en buket blomster. Tusind tak for det, Marie. Værsgo. Og et diplom. Ej, også et diplom. Og en lille gave. Tak for det også. Jamen, ja. Det er jo dejligt, at man kan blive overrasket over. Ja. Jamen, jeg tænker, hvem må de er til? Jeg havde jo ikke lige forestillet mig, at det var til mig. Jeg vidste godt, at jeg havde været her længe, men jeg tæller ikke sådan noget. Altså for mig er det en selvfølge at være med i en fagforening. Det er grundlæggende, og jeg har selv været TR i en periode, så jeg opfordrer selvfølgelig altid de nye, vi får ind til at være med i fagforeningen. Så en grundlæggende ret, jeg synes, vi alle sammen skal bruge. Jamen, jeg er stolt, og jeg er glad. Stolt over, at vi har medlemmer i PMF Fyn, der bliver så længe. Og jeg bliver glad. Jeg synes, det er en fed følelse at komme ud og overraske vores medlemmer med et diplom og en blomst og et ur. Det vidner også om et stort fagligt fællesskab i PMF Fyn. Jamen, jeg tænker, det er vildt, og det er godt gået, og tingene har forandret sig meget i de 25 år. Så tænker jeg, at der er flere år tilbage, så det kan være, at jeg når får flere blomster.